Jeg hedder Jan Gintberg. Jeg er 49 år. Jeg er entertainer og tv-vært. Jeg oplevede engang med en russer, som jeg kun havde mødt i en time, som jeg tænkte, det var egentlig utroligt, at vi bondede så godt rent humoristisk. Hej Jan. Hej Helse. Ved du, hvad der skal ske? Intet. Jeg ved dårligt nok, hvor jeg er. Du ved dårligt nok, hvor du er. Ja. København. København. Men du ved ikke, jeg har ikke bedt dig om at gøre noget specielt nu. Nej, her, eller overhovedet ikke. Eller... overhovedet ikke. Okay, det er godt. Det er godt. Se, normalt i det her program, så er det sådan, at jeg skal læse andre folks tanker, eller deres oplevelser og følelser. Men lige nu, der er det fuldstændig lige omvendt. Nu skal du læse mine tanker. Okay. Mm. Du tror, du kan det? Altså, du kan altid drikke en øl, lad mig sige det så. Kan jeg læse dine tanker? Ja, det kan jeg måske godt. Ej, det aner jeg jo ikke. Jeg vil gerne lave en lille øvelse, der kan hjælpe dig en lille smule på vej til det her. Det er en synkroniseringsøvelse, hvor du sådan set bare skal efterabe, hvad jeg gør. Du skal spejle det. Så hvis jeg gør noget, så skal du gøre nøjagtigt det samme. Okay? Mm-hmm. Det var godt. Hænderne frem sådan her. Skal vi lige have en lille gibbernæb? Se, det var fantastisk. Super. Det var forholdsvis nemt. Ja, det var forholdsvis nemt. Det var ligesom for at synkronisere os lidt. For at hjælpe dig på vej til at kunne læse mine tanker. Oi. Den store bog om store dyr. Mm-hmm. Og det er sådan, at jeg bladrer den igennem nu her. Jeg har også læst den et par gange. Spændende. Jeg tænker på en af de her dyr her. Jeg kan lige så sige nu, de fleste vil sige løve, men jeg tænker ikke på en løve. Jeg tænker på et helt andet dyr, som står i den her bog her. Og så er det altså nu, du skal læse mine tanker, Jan. Det er en meget mærkelig opgave, det her. Ja. Du skriver det ned, men gør det så hemmeligt som overhovedet muligt, så der ikke er nogen her om bagved dig, eller noget som helst kamera, eller nogen som helst andre, der kan se, hvad det er for noget. Jeg skal også nok kigge væk. Ingen kamera der. Ingen skjulte kamera der. Og heller ikke op i loftet her. Eller noget. Den dame, går hun forbi med kamera? Nej. Nej. Hun smiler. Ja. Godt. Jeg kigger væk. Siger bare til, når du er færdig. Jeg er lidt i tvivl om, hvordan det staves. Okay. Men, ja. Læg med skriften nedad. Ja. Skal jeg sige dig, hvad jeg tænker på? Så kan vi se, om det stemmer nogenlunde overens. Ja. Jeg tænker faktisk på en abe. Det er flot. Men det var ikke det, eller hvad? Jo. Det er nu en specifik slags abe. Jeg læste dig til. Nå, okay, så der er flere. Ja, men jeg havde selvfølgelig, til at starte med, så tænkte jeg havde både chimpansen og gibbonen, jeg tænkte på, men det var faktisk mest gibbonen, jeg gik efter, men det var ikke... Skal jeg så sige, hvad jeg har skrevet? Jeg vil ikke dumme mig, men må vi se en gang? Du fucker med min hjerne. Det er jo ikke noget med, hvad jeg kan jo ikke læse hans tegn. Han får mig til at skrive gibbonabe. Og om jeg begriber, hvordan han gør det. Da jeg kiggede ind i Helsøs ansigt, så er det selvfølgelig lidt groft at sige, at han ligner jo lidt en abe. Og det er jo utroligt ufint at sige, men det er den tanke, jeg får.
Han ligner jo Gud hjælp med en abe. Ja, men der var jo intet, der var intet abe-relateret i det med glasene der. Det er en synkroniseringsøvelse, hvor du sådan set bare skal efterabe, hvad jeg gør. Skal vi lige have en lille... Giv mig en abe. Jeg kommer så fred! Det er sgu meget godt.